Okay, så vi gør os klar sammen i dag, og jeg starter med Rimmel London's Wake Me Up Concealer, placerer den, hvor jeg normalt vil highlighte, og blender det ud med en våd Real Techniques Makeup Blending Sponge. Duber bare sådan, for ligesom at få det blendet ud. Så går jeg ind med en lille bitte smule af Kevin Aucoin Essential Skin Enhancer, de steder, hvor jeg føler, jeg har brug for en lille smule ekstra, og duber mange gange rigtig grundigt, fordi at det er et meget tykt produkt, og sørger for at få det blendet ordentligt ud, sådan så det dækker min ujævne hudtone. Kevin Aucoin Essential Skin Enhancer er stadigvæk et af mine yndlingsprodukter. Det er så pigmenteret, det er helt vildt. Så sætter jeg det hele med Gosh's BB Powder i Light og ignorerer mit ansigt, og bruger en lille fluffy, meget spidst skåret børste fra Eco Tools til at placere det der, hvor jeg føler, at jeg har brug for at mattere mit ansigt. Hvilket er hele ansigtet. Med MAC's Paint Pot i farven Painterly, som I kan se her, kommer jeg den på hele øjenlåget for at prime mine øjenlåg og gøre dem klar til den øjenskygge, jeg kommer til at påføre. Den kommer til at gøre, at min øjenskygge den holder bedre og ikke sætter sig i globelinjen hen over dagen. Med Sephora's Jumbo Eyeliner, som er vandfast i farven Gold, kommer jeg den her på øjenlåget og blender den en lille smule ud med fingrene. Det kræver lige et par lag at få farven sådan helt mæt og pigmenteret, men hvis du får det bygget op, så bliver det en rigtig, rigtig flot farve, og det her det skal fungere som basen til de øjenskygger, jeg kommer på senere. Altså gør dem mere intense. Med en mørk grøn øjenskygge, en mørk skovgrøn øjenskygge, som er farven Damaged fra min Vice 2 palette, den kommer jeg på med fingrene i det ydre V, og du kan bruge en hvilken som helst shimmery skovgrøn øjenskygge, det behøves ikke at være fra Vice 2 paletten. Med en pencil brush kommer jeg den samme øjenskygge på i den inderste øjenkrog for ligesom at lave den her halo effekten, så det ligner mit øje er mere rundt og mere dimensionelt. Kan man godt sige det? Det tror jeg. Med Habit fra Vice 2 paletten, altså en hudfarvet øjenskygge, lægger jeg den lige ovenover øjenskyggerne og har tænkt mig at bruge den til at gøre det nemmere at blende mørkere øjenskygger ud med i globelinjen, som jeg påfører lige om lidt. Med en mørk, kold, mat brun fra Wet n Wild's 30 palette i farven Desert Festival, kommer jeg den her meget præcist på lige ovenover øjenskyggen, som jeg har lagt på mit øjenlåg med en meget lille bitte børste. Jeg trækker det også ned under øjet og et godt stykke ind for at få det meget dramatisk og meget smoky. Og jeg gør selvfølgelig det samme på begge øjne, og trækker den ret langt ind i globelinjen, altså langt ind mod den inderste øjenkrog. Med en fluffy blendingbørste og en lilla rødtonet matbrun farve, blender jeg den brune ud, som jeg brugte fra Wet n Wild, og i det her tilfælde bruger jeg MAC's Embark. Jeg synes, den røde tone det komplementerer det grønne, jeg har på øjnene rigtig, rigtig fint, og gør det meget smoky, og giver en rigtig, rigtig flot dimension, samtidig med, at det også ser mørkt ud. Jeg blender en lille bitte smule ud af, altså ud mod enden af mit øjenbryn, sådan så mit øje det ser en lille bitte smule længere ud. Jeg sørger også for at trække blendingbørsten neden under øjet med rester, der er på børsten, uden at tage mere på, men bare med resterne, for ligesom at smukke ud neden under øjet. Jeg går ind med den samme grønne farve, Damaged fra Vice 2, og lige gør den lidt mere intens, fordi jeg kommer til at blende noget af det væk. Med en shimmery orange kobberagtig farve fra den samme Wet n Wild palette, altså Desert Festival, den kommer jeg ovenpå der, hvor noget af det guld, min guldbase stadigvæk skinner igennem, for ligesom at give det et mere varmt, brændt skær. Med den beige farve fra Desert Festival paletten, kommer jeg den på mit øjenbryn, og bruger den til ligesom at på en eller anden måde sådan ligesom få blendet min globelinje farve en lille bitte smule mere ud, end den allerede er. Så lægger jeg eyeliner, det gør jeg ud for kameraet, kan jeg stadigvæk ikke gøre på kamera så godt. Og i dag bruger jeg voksen fra mit Elf Eyebrow Kit, og jeg gør som normalt, altså jeg følger mit øjenbryns naturlige form, og fylder ud helt ud til kanten, sådan så jeg får den mere markeret look. Og jeg tager mig bare den tid, det tager, sådan så min øjenbryn de får en rigtig fin facon. Jeg ved ikke, jeg kan ikke så godt lide voksen fra Elf's Eyebrow Kit, jeg synes ikke det er så nemt at arbejde med som med puderen. Efter jeg har gjort det, så går jeg lige ind med puderen fra Eyebrow Kittet og sætter voksen med det, sådan så mine øjenbryn de ser en lille bitte smule mørkere ud og bliver meget mere intense. Det kan jeg nemlig rigtig godt lide. Og så sætter jeg dem med Elf Clear Eyebrow Gel, som jeg gør hver gang. Og jeg demonstrerer lige det her med lyset. Jeg skifter mellem gul og blå lys. Det er sådan lidt irriterende, men det var overskyet den dag. Jeg går ind med MAC's Sculpt Powder i farven Sculpt
og lægger kontur der, hvor jeg normalt lægger min kontur, altså under kindbenene, på tændingerne og nede på kæbepartiet, for ligesom at give mit ansigt noget dimension og struktur. Bagefter kommer jeg puder på. Det havde jeg lige glemt at gøre. Men det er helt okay, fordi at du kan også bruge puderen til ligesom at blende din kontur ud, sådan så den ikke ser ud af alt for meget. Og det er det, jeg gør i det her tilfælde. Jeg kommer en peachy, orangetonet blush på, og jeg er rimelig sikker på, at jeg brugte Lolly fra Makeup Academy. Og jeg bruger en stor, fluffy børste for at få en hurtig påførsel. Med Max Pigment i Vanilla går jeg ind og lægger den på min kindben for at highlighte, og en lille smule ned ad næseryggen også. Og jeg går ind og buffer det rimelig godt ud, sådan så det ikke bare er en stribe af highlighter, men sådan så det ser ud som om, at jeg faktisk har en glød. Jeg går også ind med en lille bitte børste og lægger det under mit brynsben for ligesom at fremhæve det. Og jeg lægger det også ind i den inderste øjenkrog for at åbne mit øje en lille bitte smule mere, end det allerede er. Fordi min øjenskygge er ret mørk. Med en meget neutral læbestift fra Rimmel London. Det her det er deres Cupid Rose, mener jeg den hedder. Det er den gamle formular af deres Moisture Renew. Går jeg ind og lægger på mine læber og topper den af med en Estee Lauder lip gloss. Jeg kan ikke navnet på den, men jeg skriver den ned i beskrivelsesboksen. Og det her, det er så det færdige look. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig fint look. Jeg kan helt vildt godt lide det grønne og det guld sammen. Og det, at jeg lige har kommet lidt kov ovenpå, gør, at det ser skide flot ud. Resten af ansigtet er meget nedtonet, fordi øjnene de er så smoky, som de er. Og det er et look, jeg ville ønske, jeg havde tid til at lave noget oftere. Jeg håber, I kunne lide den her Gør jeg klar med mig video. Det er en meget, meget hurtig video. Hvis I kunne lide min video, så husk at give den en thumbs up. Har I konstruktiv kritik, spørgsmål, forespørgsler eller andet, så skriv ned i beskrivelsesboksen, og så skal jeg kigge på det. Indtil vi ses igen, så må I selvfølgelig alle sammen passe rigtig, rigtig godt på jer selv. Hej hej!